ringe. Jeg har lavet en lille aftale med den gode Anders Massør nede fra Fitness.dk om gavekort til 30 minutters cupping. Ikke godt? Jo, det bliver skide godt. Månedens spiller, mine damer og herrer på Danmarksserien. En spiller, der er mødt op til opstarten, forberedt og i rigtig god form. Det er ikke lort. Om det er træning eller kamp, så går han altid forrest. Indstilling til at arbejde jernhårdt, den er klasse. Der bliver aldrig leveret en indsats under de 100%. Og med hans kompromisløse spil, specielt i nærkampene, der er han en af dem modstandere, han havde at spille over for. Jeg tror, der var en træner oppe i Aarhus, der sagde, at efter 40 sekunder på banen, der havde han klappet den første ned. Det var frem, altså i anden halvleg, vil jeg mærke, da det så lidt sløjt ud. Han sluttede også sæsonen i 2019 godt af med at være månedens spiller i oktober, og nu starter han igen. Nicolai Nybo, med dem her. Første sekunder. Værsgo. Jeg får lige billedet af den.